Vi bygger for dem, der skal føde, for dem, der skal have et nyt knæ eller hjerte, og for alle, der har brug for sundhedsvæsenets dygtigste specialister. Vi bygger, ombygger og gentænker vores hospitaler, så alle i Danmark får adgang til den bedste og mest effektive behandling. Vi leverer det nødvendige beredskab, den nyeste viden og den afgørende omsorg, og vi skaber rammerne og roen om den bedste behandling. En behandling med patienten i centrum. Danmarks nye hospitaler åbner i perioden frem mod 2025. På det nye hospital samler vi specialister for at få de stærkeste faglige miljøer. Hospitalerne er hjørnestenen i vores sundhedsvæsen.